det er godt, da. Ja, det er godt, da. Ja, det er godt. Ja, det er godt, da. Ja, det er godt, da. Ja, det er godt, da. Ja, dygtig, da. Ja, så dygtig. Ej, ja, så dygtig, da. Åh, så dygtig. Ja, det er godt. Ja, fint, da. Sæt. Ja, det er godt, da. Sæt pænt, da. Ej, så dygtig, da. Ja, så dygtig, da. Ja, så dygtig. Åh, så dygtig. Ja. Så dygtig. Det var fint. Ja. Sæt. Det var dygtig. Det var dygtig. Tak. Det var godt. Ja, det var det. Oj, det var det. Ja, det var dygtigt. Ja, det var dygtigt. Ja, det var dygtigt. Ja. Ah, det var dygtigt. Ja. Oj, ja, ja, ja. Oj, ja. Åh, ja, det var dygtigt. Oj, ja, det var dygtigt. Ja. Åh, det var dygtigt. Åh, det var dygtigt. Ja. Åh, det var dygtigt. Ja. Ja. Thank you.